Herberget Lindely er det første herberg i Danmark, når man kommer fra Tyskland af. Vi er en gammel slægtsgård gennem generationer på 200 år. Og vi har været her i 32 år. Vi har plads til 40 overnattende. Vi kan servere varm mad. Vi kan lave morgenmad. Og ellers hvad gæsterne ellers ville ønske, om det måtte være vand eller en øl, eller hvad det nu måtte være. De fleste, som kommer, ved, at det er de 10-12 herberg i Danmark, som de kan følge af ruten, og som er tilrettelagt, og det har man ikke i Tyskland. Men folk, som går fra Viborg og skal til Spanien, de går jo ned igennem Tyskland og finder overnatningssteder. Vi har mange interessante gæster, må man sige, som har set lidt af livet. Og vi havde sidste år et ung par, som var klædt på som pilgrim. Og de kom gående her, de var på vej op nordpå. Han var amerikaner, og hun var studerende i Aarhus. Og det har de fundet på, at de vil tage den tur, klædt på som de gamle pilgrim. Det var meget sjovt at se dem. Så har vi faktisk haft 2 episoder mere, som skiller sig ud fra flokken. Det kom en mand gående, som havde søvnapnø, og han er kommet gående for en måneds tid siden, og han ville bevise over for sig selv, at han kunne gå turen og få den, han havde maskineriet og det hele med, så han kunne få en nat uden at afbryde søvnen, fordi han nu var træt nok til at kunne falde i søvn. Og så var det for 3-4 år siden, der kom det en i en elkørestol. Jeg tror faktisk, han var fra Aarhus Universitet. Han ville op bevise over for sig selv, at han kunne køre turen selv med en elkørestol. Det er jo lidt sejt jo. For ellers folk, som kommer, er utrolig venlige og søde. Rigtig dejlige mennesker. Og vi kommer næsten altid i snak med dem. Ja, det gør vi. På et eller andet tidspunkt. Ja. Og det er en personlig tilfredsstillelse, som vi føler. Og så, at landbrugsejendommen bare ikke ligger hen. At den bliver brugt til noget, og at lokalområdet også kan se, at der sker noget. Ellers er det hele nok bare forfaldet, jo. Og det er vi da utrolig lykkelige for, at Realdania gik ind og støttede vores projekt. Jeg tror, vi har fået en god slat penge. Ellers har vi slet ikke haft mulighed for at kunne vedligeholde det, eller i hvert fald etablere det. Så det har været kun positive tanker omkring de ting.